De forsvinder, når katten kommer. Okay. Så det der, de er væk i en sæk. I love it when they do that.
Hvordan kan man så? Det trækker noget, hva'? Kan ikke trykke mere nu? Skal du sige modtaget betaler? Besked til vores familie og venner derhjemme. Hvad vil du gerne sige, Tine, før vores bil går i stå? Bare gerne sige tak for alt. Kan du fortælle dig, hvad der ikke virker på vores bil? Hvad virker? Det kan køre. Kilometer virker ikke. Omdrejningsmåler virker ikke. Radioen virker ikke. Er der mere, der ikke virker? Lige nu kører vi 0 km i timen.